Vi skal nu til at lave en manuel indtastning af slutland, altså hvad man skal gøre, når man ankommer til slutstedet til fyraften. Jeg har valgt at gøre det på denne simulator takograf, som findes på nettet. Man kan også vælge at gøre det i køretøj, hvis man har adgang til køretøj, hvor fordelen vil være, at det foregår på dansk, og her vil det foregå på engelsk. Men vi vil gå i krig. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal gå ind i menuen, hvilket vi gør ved at taste OK her. Og da vi ikke skal printe, så vil vi bare vælge at gå ned her. Så står der her for chauffør 1. Går vi ind. Og for chauffør 1 kan vi så vælge at taste startland. Det er ikke det, vi skal, da det er fyraften, vi skal have her. Så vi vælger at gå en takt ned. Slutland. Ja tak. Og slutlandet, er det Spanien? Eller er det Danmark? Ja, altså slutlandet er jo der, hvor du holder til fyraften den pågældende dag. Og i det tilfælde her, så vælger vi så Danmark. Nu står der så, at det er lagret. Vi går så ud, igen ud, og forlade menuen i ja tak. Så skal I så lige huske, inden I tager tændingen, medmindre I har et så nyt køretøj, at den automatisk går på seng, når I tager tændingen, ja, så skal vi ellers lige taste den over på seng her. Nu vil vi så være parat til at holde fyraften. Vi slukker køretøjet. Tak!